Premier League-kamp, storkamp i London mellem Chelsea og Manchester City. Det er sådan en kamp, der plejer at afgøre mesterskaber i de foregående sæsoner. Det gør den ikke i år. Der kan allerhøjst afgøre en midterplacering eller måske en Champions League-billet til Manchester City. De kan selvfølgelig også spille sig til den på anden vis. Men en fantastisk kamp, der nu venter City, efter de endelig fik spillet sig videre til en semifinal i Champions League. Ja, jeg tror, det giver dem en løft. Netop det sidste faktum, du ridser op der, og så har det bare givet dem så åbenlyst et løft, at Kevin De Bruyne er vendt tilbage. Selvom han har haft en lang skadesperiode, så har han bare gjort en forskel og genantændt ilden også blandt de øvrige offensivspillere. Så jeg synes, at det ligner en rigtig åben og rigtig seværdig spændende fodboldkamp, det her. Chelsea, gode hjemme, målfarlige hjemme. City er begyndt opildnet af De Bruyne at lave mål igen, så begge hold scorer. Jeg noterede mig godt nok, at Chelsea vandt 5-1 i FA-Cuppen her for ikke så længe siden, men det var jo ikke to A-kæder, der stillede til start. City og vandt omvendt opgør 3-0 tilbage i august. Det var det i starten af sæsonen, hvor de var helt urørlige. Jeg tror altså, at selvtiden for Champions League og den der motivation, som der trods alt må ligge for, at de jagter endnu en topplacering i ligaen, er til forskel. Og jeg synes stadigvæk, at totalet er rigtig, rigtig godt betalt. Jeg spiller en City-sejr. Yes, det kan jeg godt forstå, fordi på min side, der står der også motivation. Chelsea har jo de facto ikke rigtig noget at spille for, bortset det skulle så lige være at irritere Manchester City. Men med al den optur, som City har fået oven på Champions League-succesen, så tror jeg også godt, at de kan tage til London og vinde. Jeg er bare ikke så modig som dig, så jeg spiller Manchester City som et draw no bet. Vi får se, hvad der sker, men i hvert fald City med i rigtig god form og masser af tid på vej til Stamford Bridge.